Jessø. Please Please Zoo. Det var et sjovt game, det vi havde på den. Det kan jo godt det bruge igen. Og Train Season og Zoo, og det er bare 2 af dem kan jeg bare ikke lide. Come on, Fabio, we can do it. Jeg kan ikke lide det kan vi sagtens, Season, men altså Train kan jeg ikke lide, fordi der har jeg en lille smule lag issues. Det er sådan lidt, please lad det ikke blive Train. nej, Train! Nej, og jeg har bare en lille smule lag issue på den, jeg har. Sad life. Hej folkens, ud i verden! Lad du være med at sidde og råbe. Jeg skulle lige råbe af mig. Jeg svæver, Jolly Boss. Det var den ene gang. Hvad er der? Det var den ene gang. Så prøv nu bare at opføre dig ordentligt for helvede da. Opfør mig ordentligt. Hallo, han er 13. Hvad fanden forventer I? Vi er World of Warcraft Legend. Jo. Det Ja, der kommer en World of Warcraft, der hedder Legend. Og der kommer en ny Helt klasse, der nyt. hedder Demon Hunter. Ligesom i Hvad? Diablo, altså. Døst. What the fuck, det er slet ikke, jeg har lag issue lige nu. Get lægter. Læg dig. Kan det. Så havde han ikke, nej, så havde han ikke. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. De har en tank og også en DPS. We can do it. Road to Ellie. Der er også nye våben til Hunter, med Monk, Mage, Death Knight og Paladin. Fuck wow, okay? Fuck wow. Ja. Det kan vi ikke Det lide. er fed, jeg vil sige, det er en fed bue, der kommer. Det er stolt af Rocket League, der rykker. Det er det, det gør. Altså jeg overvejer lidt at Din mor rykker. prøve det. Ja, min mor, For hun fanden. er for vild, mand. Jeg lover dig, Er for vild. fuck. Skal op dem alle sammen. Fuldstændig. Fuldstændig. Der er ikke nogen, der har en jordig chance, når hun først går i gang. Det er dejligt. Det er simpelthen fantastisk. Ja, ikke? Gå og læg dig noget. Gider du godt? Laying down smoke. Det er der fucking auto her, den tager vi lige sådan noget, vi alle der kommer op ad trappen. Det var ham, Og jeg har også bare en MVP. Lad os gøre det sammen. Nå, han vil gerne have, at vi skal knife for ham der. Hvorfor Grenade ikke? out. Hvorfor ikke? Det er sgu lige så godt. Let's go. I'm coming, let's do it, nice. I'm coming! Han skød så. Ja, hans venner skyder, så det der med kniferen af, det virker. Knife fight. Let's go. Dude. Se, hans venner skyder stadigvæk. Det går bare ikke, det der. Okay, han vil skyde. Okay. Det var en bot. Okay, så er det mere på skole. Hvis de render og skyder os, så render vi der også og skyder dem. Det må da være fair. Så var der en der, mand. Jeg har håber lagt sig. virkelig, jeg er on fire i det her game også. Ej, det håber jeg også. Er du Jeg kommer. sindssyg? Har du prøvet at streame ind på Cisco Danmark på det? Hej der. Det var ham, der Har skal du ikke set den derinde? Der. Jeg har ikke kigget, så... Det Hvad kommer siger ikke du? nødvendigvis op som det første. Jeg har ikke kigget, så... Ham der, der var spillet af spawn hele vejen igen. 3, 2, 1, kom så rush. Han var lige ved, han kunne have fået os alle tre der. Nu døde han. Nice. Nej. Øj, så kunne man blokke mere. Kom on, let's do it. Okay. Fire in the hole. Så er selvfølgelig rotated. De står og camper og står. Ej, de står og camper og står. Ja, men jeg er strøm, så... Han så mig ikke der anden gang, så jeg løb bare rundt om ham, så sidst så fik jeg chancen. Nice. Yes. Og de er som connected, det var dejligt. Ja, Så skal vi... så er vi klar lige om lidt. Hallo igen, Nanik. Nanik! Altså, I kan have bare greatest guy ever. Det passer meget godt. er det en stream eller? Yeah. I kan er face it head admin, eller også nej, det passer ikke. Det er han ikke længere. Nu er han head of life support. Det er det, han er. 2 sekunder. Stadigvæk greatest guy ever. I died a bit. Ja, har I streamen kørende på jeres? Ja, chatten kørende. Jeg har også chatten kørende. Du har ikke set, hvad Futte laver 2 gange. Skal bare chatten. Streamer du også klar? Ej. Så er jeg klar. Jeg vil gerne B faktisk. Jeg kører Jeg vil en. gerne A. Ja, altså.
Der går jeg Ja, ikke. tak. 2-1 til FCK. Hvad? Er det mod, hvad hedder det nu? De der, Ja, Europa? Bombi, Jablotnik. Ja, det der mærkelige hold. Ja, Som vandt 1-0 over, hvad hedder det? Ja, Det var en af. nice. Hvad er det? der er ikke nogen IV, eller hvad du vil kalde det. Og bare mig. Jeg er bange for, at nogen går sådan helt bag ham på jer, men jeg ved ikke, har vi gule ud? Altså, Ja, jeg, ja. jeg, Der var et flash på B, der. Det virker til, at de går B. ja, der Der er ser noget ingen movement IV. op. Jeg rotater. Der er ingen IV. Jeg kommer igennem connector. De er B. Der er sådan lidt nogen på B. En del på B. Jeg kommer på connector. Hallo. Løb ned, Nikolaj. Løb ned. Der er en, der er på siden. Han har lagt sig. Bombe plantet af. Det var godt fake. Det var godt fake. Jeg tror bare, det gik efter bombeplan, efter det gik galt første gang. Han er connector. Jeg er lige ude for connector nu. Okay, fordel jer. Go. Hvad med diffuse? Øj, det virker som en logisk sted et eller andet sted. Defusing. Jeg ved ikke, om han er der, men det virker logisk. Abelhunden! Så han gik bare efter på et frontplan. Okay. Det er også fair nok. Abelhuden. Hey, futtefar. Du er ældre end mig. That's not fair. Det var ikke den, jeg skulle have haft. Nå, så kører jeg. Jeg har lige fået en push-up meddelelse på Lars fra det der seng der. Lock and load. Throwback Thursday. Fulde, du står offline som mig hos mig. Jeg svæver på et eller andet tidspunkt, det gør. Så skal vi to også spille sammen, Floppy. Jeg skal nok Ja, lave en det sang, gør så går jeg den første. Ja, det er så dårligt. Altså, nogle af tingene, Pack af. fordi jeg er så dårlig til engelsk. Floppy? Jeg kan læse. Ja. Kom nu, guys. A. De er nede ved Ivy, også 2 Ivy. Grenade out. Jeg var også til et råd til Grenade out. en T-spawn. De er nede ved Ivy, også 2 Ivy. Der er en En connect, og han er på side, Han er bag der. Nice. Så T-spawn. Der er i hvert fald sidst. ja. Jeg er stadig. Nice, på lav. Til fødder. Der ligger en Hvad flammer. fanden er det for et navn, du har lige pludselig? Du spiller på Smurf? Ja. Nej, jeg tænkte også lige, hvad fanden er det for en rank? Hvad fanden er det, vi spiller med? Det er godt det her, drenge. Bliv ved. We got this. Hype. Hej! Hype. Er det så den stream her, hvor vi skal til næste gang, at vi har vundet en runde, så sidder og siger nice! Nej. Jeg vil gerne have, at du siger nice med et jysk accent i stedet for. Nice. Smoke. Nej! Throw a flashbang. Nice. Smoke. Okay, jeg er nu. Goddag. Okay, Jeg rotater på lag. Har Peppe Bison, han går... Jeg er allerede Han kommer her. Der er 2 Ivy. 2 Ivy. Her 3. Ivy. De går B. Jeg bliver her lige. Throwing smoke. Ikke worth it. Nice. Bop dem her. Hvor back hen? Ned spawn. Yes. Jeg er på... Du skal lige Grenade out. Jeg flash ud. Jeg så- skulle lige sige så- flash ud, Jolly. Jamen, jeg ramte så stærkt. Nej, du ramte mig ikke. Det er godt det. Og han er connector. Han har taget min M4 løber. Han vil save den. Ej, det er kraftigt. Shitty, man. Shitty. Ja, Godt det der. Nice. Smukt der. Der er en fjern. Han er Så ikke derfor sagde jeg går rundt om, hvis han nu kommer. Yes. Flot. Se. Vil du have den, Putte? Ja, tak. Jeg tænker, det passer mig om pengene. Få den. Gør det famas. Det er godt det her, drenge. Push. Ja, det var godt. Keep it up. Push! Keep it up. Push! Vi glemte at sige Nice. nice. Ja. Nice. Flashbang. Laying down smoke. Flash Ivy. En til spawn. Eller main. Jeg skældet de Ivy. Deploying flashbang. Flashbang. Ah, crap. Der er en op B.
To IV, der er en, der går B. En går B. Igennem C til spawn. Nej, de tager A-side. Nej, han trækker sig tilbage mod B også. Og kører ind på A nu, han kører ind på A nu. Han har taget AV'en. Jeg tror bare, du skal gå for det. Der er nogen, der er ret low. Jeg vil gerne have den her. Throwing grenade. So far, so good. En på 50 åben. Der er en, der er ramt for mere, tror jeg næsten. Laying down smoke. Okay, de ved jeg. Throwing flashbang. Der er en høj. Nej, Op på toget, op på toget, op på toget. nej, hvad laver jeg? Det var ikke så godt. Nå, Eco. Det der med, at jeg bare bliver skudt fra alle sider og sådan noget, jeg får bare... Eco. Stress. My bad, sorry. It's okay. Jeg We kan got godt lige this. købe den der og den der. Jeg vil gerne have en, 7 armor. jeg vil gerne have en ekstra mand med Ivy, fordi Nikolaj kan ikke holde det alene. Altså, de overrunner ham, og så får de... Jeg skal nok, Bare jeg har side. set. Jeg har set det dårligt. Oh shit, I'm alone to be. Jeg tager B, jeg kommer Throwing B. Jeg har flashbang. set Throwing Bliv, smoke. Ivy, bliv. Blue tager. Stor Ivy. Åh. Pack er Jeg er der. i... Jeg De rotater. har en AV, de har en AV Ivy. Pas på derinde i Drop AV. down. Jeg rotater tag. Bare sig til, hvis det kommer, så spiller. En hell nede. En ind på pack, han løber ud. Nej! Close. En der med pack, den er minus 60. Okay, nice try, nice try. Vi køber igen. Jeg har Hvordan gået pokker ham, der han 1,54. ikke kunne dø? Erwin Johannes Eugen Rummel. Ham skadede jeg 80. Wow. Jeg ramte ham slet ikke. Jeg rammer bare shit. Køb, guys, køb. Jeg tænker... Okay. Hvor lige går Ivy på det? Time to earn our stories. Jeg skulle nemlig så gøre, at vi så lidt ud af køb. Jeg har fornemmelse af, at de går B for en gang skyld. En flash Ivy. Fire in the hole. Oh shit. Der er en Ivy, mindst en Ivy. Der er ikke to nogen Ivy. mening. Incendiary. Det er de samme to, der Laying kører down Ivy igen. smoke. Jeg lægger Packer ham. med Ivy, packer med Ivy. Nikolaj, hvorfor holdt kommer ikke? Jeg blev også taget for 2 sider. Nikolaj, ideen er, når jeg går med dig Ivy, jeg skal hjælpe dig, ikke også? Så skal du også hjælpe mig. Jeg havde købt AVP, og jeg blev rushet af en med fucking Poniti, eller hvad fanden han er. Så skal du holde mig. Så skal du hjælpe mig. Eller upscaming. Sorry. Der var en, der pushede igennem til B. Der er ikke nogen, der sagde Eco. Let's stay right here is where we end this. Pepsi. Okay, følge din stream er altså ikke online på min. Men Min stream er online, Nikolaj. Online med mig. Den er online, og den er ikke jeg ryger og streamer på. En Ivy, mindst. Det er de smokede Så og... jeg En går C, Ivy igen. en main, A. Nice. En her nede på lam. Han er skadet, nice. Hvordan kan jeg gøre det? Undskyld, Jolly. Nej, ikke dig, det var ikke det, jeg mente. Det var mere, nå, okay, det var på, du ramte mig. Jeg forstår ikke, hvordan han kunne ramme mig så godt. Jeg ramte kun til 27, men Der var ikke noget våben her. Havde han ikke noget våben om der? Det tog jeg. Nå, okay. de er på A, guys. Der ligger en 5-7 hernede, hvis du skal bruge den. Okay, det Throwing der. flashbang. Pig train. Nice lobs. Hvis du kan få fat i et våben, så save det. Ja, jeg tænker også. Ligger der... Har du et våben hernede? Ja. Nej! Han ryster. Ja, det ved jeg da godt. Køb igen. Mit øje. Brug 90 tid.
Må jeg prøve at gå Ivy, så er der en, der skal Ja, gå sure. B. Let's Anden, go. der skal... Du går B, ikke? Jo. Jeg hjælper Ivy. Jeg holder nede på lån. Ja, smoke, eller var det dig? Der var en. Flash. Jeg flasher. Der er noget med en. Smoker her. Throwing Flash smoke. her. Ja, hvis det er det, skal jeg smoke. Jeg flytter au. mig lige derfra, Jolly. Jeg stod på en nade. Kan du se De noget prøvede om? at burn den. De prøvede at burn den. Men der var en ekstra. Der er en inde på der er en, A-side. der nader og burner Ivy og sådan noget. Flashbang. Fire in the hole. Og han er lige gået tilbage ind i deres mod spawn. Bare dig, der smutter den der, ikke? Throwing grenade. Der er 2 main. Det lignede, de trak sig. En Ivy. En Ivy. Deploying flashbang. Dem main har trukket sig. Ej, der er en til main. En med Ivy. Jeg En fik med ham. Ivy. Sidste Ivy. Sidste Ivy. Hvor det lækkert, det her. Nej, Godt det der, drenge. Clean sweep. Fuck, det var godt holdt det der, Jolly. Thank you. Jeg var ellers sådan på vej over mod for at hjælpe dig der. Men you got that. Ja, Lopsgaming, jeg kom op igen. Og jeg har faktisk en winstreak på 4 efter jeg steg rang, så... Legendary Eagle, here I come. After my carry. Let's go. Jeg skulle have Ivy. Sorry. Decoy. Jeg er på vej på A, bare roligt. Det er mig, der fuckede op. Throwing fire. Sorry. Så går jeg hurtigt op. Flashbang. Nej, men jeg skal nok gå A. På høj B. På høj B. Jeg bliver bare på B. Laying down smoke. Ikke med, jeg går bare A der til... Der er en af. En lower. Au. Hvor er den af? Jeg har lige taget en nade to the face igen. Jeg var hvid fuldstændig. 2 op og en nede på Jeg er helt ved. selvside. Jeg er helt ved. Undskyld, det var min. Smoke. Guys, det er B. Ej, hvor er det dårligt ramt. Nice. Har du AVP? Ja. Mhm. Jeg prøver at gå høj. Guys, lad være med til 2 IP, så har jeg 2. Wow. Okay. Lige til venstre. Nej, du er den der så. Safe. Jeg tænker bare save den. Hvis vi kommer til det. Deploying flashbang. Motherfucker. Jeg tænker, vi skal force op omkring. Altså, Kutte, det er godt, at du gerne vil være alene, men så må du sætte mig også til at frag lidt. Kan jeg få en AVP, Floppy? Er du bytte? Ej, no, Polar. Nej, den her vil ikke bytte. Det er force. You know I love you, Kutte. Jeg går altså... Jeg holder altså lower den her gang. Move out. Jeg går bare og tjekker, hvis det var mig, der fuckede op før. Og går og gik B, sådan der, så vi var 3 B. Throwing flashbang. Deploying decoy. Damage. Skade 56. Er du Og imod høj. Wow, der var en, der rushede hill, mand! Hvorfor er der ikke nogen, der kigger der? Ja, der er en AV sådan der, oppe ved trainsene. Mod CT spawn, tror jeg. Holy shit. Jeg troede, der blev holdt. Jamen, jeg holdt jo tjekket. Jeg har pack. Throwing smoke. Ja, Hans. Throwing Undrer mig, hvor smoke. fanden det foregår udenfor. Jeg kan virkelig høre mange stemmer, og sådan virkelig... Bare mange, der råber højt, eller ikke råber højt, men altså, de hygger sig, tror jeg. Flashbang. Mute dem. Haha, haha. Nice, Nico. Deploying der er en af. flashbang. Nej, bare ikke peek. Throwing flashbang. Det sidste. Grenade out. Han var der. Han er god. Ned med pack. Hvorfor var du ikke med ned og holde pack? Altså,
Det kan ikke passe det der, han planter. Mit game, det lukker Han bare. planter. Ned. Så. Han er nok gået om til venstre. Mit game trashed, sorry. Tjek om til venstre først, Nikolaj. Nico, hvad laver du? Han er høj, han er høj. Øjeblik. Det er fint. Jeg kan godt droppe med SMG, hvis det var. Ja, men vi har ikke råd til at Jeg købe. har råd til det. Nej, ikke. Let's go earn our pay. Sorry guys, det er min det der, men jeg blev lige der, da du sagde, der blev kaldt min mor på mig. Snart kaldt min mor på mig. Ikke lige rigtig godt så meget. Der er en, der kommer til at gå hen langs togene. En Ivy. Wow! Hvad fuck var det der? Det var teamkill. Ej, så havde jeg et lag spike lige, Okay, da der jeg er også skulle gå en forbi. B. Han Nice nok, det der på han dig. går ned til lower B. Der er 2 Ivy. Hvem blev en Seiko? En Seiko har jeg. Nå, shit. Jeg vil gerne prøve at kaste den til dig, men den er ligesom over for en runde en nade. Ja, du har mere liv. Du havde altså du havde armor og sådan noget. Nej, Pakker herom, guys. Hvor er den igen? Ude mod deres spawn. Wow, jeg var lige ved at droppe den, og så... Dit våbendrop er utrolig vigtigt. Sørens. Nice try. rammer sgu godt om det. Fortsætter vi, eller Vi hvad gør fortsætter igen, ja. Jeg kan købe noget til Polar. Jeg køber fandme til Polar. Nej, det er fint, jeg kan køre selv. Boy, kan vi se en Ivy, en der holder had, og så går jeg selv ud og holder, så de ikke kommer ned ad trappen fra B-side. Jeg prøver at holde Ivy. No promises. Flashbang. Der kom flashes en masse på A. Der er også noget med B. Grenade out. Ja, masse B. Throwing grenade. Der er en ude. En rammer 2, en rammer 12. En ude ved en nede. der kommer ind connect. Han pusher. Ja, men jeg fik Diffuse. Pusher hvor? Diffusing. Han pusher A-side, pusher vel, altså. Jeg når det ikke. Jeg nåede det. Smukt det der. undskyld. Det er min fejl, det der Polar. We got it, guys, we got it. Du Vi får har bare droppet ikke mig, penge Polar. til Ja. at gøre. Jamen, hvorfor skulle Polar? Jeg dræbte Polar. Ja, det Nej, Jolly King spiller sådan set meget fint. Let's get this done. Tak, Polar. Nej, det gør jeg ikke. Desuden ham Gold Novaen, der holdt op, det er Polar, han er altså Master Guardian. De går af, der er 2 der skal ud. Hvor er det lækkert. Jeg er på 16 HP, det var Okay, så AV, hårdt. au. Nader, To på B, to på B. Han går op på train, tror jeg. Ja, han er på train. In the train. Nice. Jeg er på 16 HP, og jeg kan ikke gøre så meget. Det er fint. Vi skal have nogen op på B. Det bliver ikke. Han jump shot. Han har city spawn. Han lå city spawn. Jeg tænker AK. Jeg har sagt. Jeg kommer ikke til at være så. Push me.
Eller... Wait, har du også skadet mig? Åbenbart. Godt Jeg er 41. Du var den eneste, der skadede mig ud af ham der. Nå, det var Nathan. Han var på høj, men bare save den. Ja, det er ikke noget. Hvem var du så streamede som? Putte. Han seriøst, ham der, du fik, ikke Jolly? Jo, han jumpshottede, jeg så det godt, det var. Han jumpshot one Vi er nødt til at tage en eco igen. En fuld eco, så vi er over til et ordentligt buy sidste runde. Rush. Ivy. Helt bunden. Det lyder som en rigtig ringe idé. Det er simpelthen sådan et smalt punkt. Vi kan godt Ja. gøre det, men det lyder som en ringe idé. Let's roll. Så jeg bliver som den eneste på B, fordi jeg er M4. Så jeg kan gøre nyt af den. Jeg har dual Berettas. Nice. Hvor der jeg flasher ud. Okay, jeg er stok. Bro, det gør de også. Det var mig, der ikke fik vendt mig. Wow. Okay. Der er 3 af det her. Wow. Ja. Det var de klar til. Det var fantastisk. Jeg skal save den igen. Hvis du Det kan. tror jeg ikke. Hvis du kan, du får ikke lov. Bedste save med at rush, wow. Hvorfor ved han det? Det gjorde han da heller ikke. Han Så kigger er der en direkte BM nedad. der. Men Okay. du får ikke lov til at save den der. Jeg ved ikke, hvor det er han. Deploying flashbang. Okay. Laying down smoke. Nice. Kommer ikke til. Der er ikke den lille smid. Throwing flashbang. Kom ind, tror jeg. Min spray, 88. Wow. Okay, forrest det med I kan. Og så smoke Ivy af, så vi kan komme igennem det. Hvem er at prøve at pushe dem? Lad mig holde Ivy. Så bare smoke den af, det er ikke så Det gør svært jeg. igen, så Get kan I ikke gøre ready. noget. This is a free fire Der bliver zone. ikke et lille stykke tid. Jeg venter lige sådan 3 sekunder med at gøre det. Flashbang. Throwing flashbang. Laying Pis. smoke. Der er en af, Der var en en af. af bag. Der er også smoke ved... Grenade out. Jeg har væk. Nice. Ham er jeg nede. Skal jeg stadig holde Ivy? Nej, rotate til at holde pack. Jeg tager fag. Ja, de er lige Der var fået en væk. Ivy, så det var måske work. Men de er stok. Der er en lige nede for trappen på dig. Sorry. Nej, rund nu. Så dreng. Godt det der. Nice. Vi kan gøre det. We can Sagtens. do it. Sagtens. Nice, good hold. Very good hold. Yes, let's do it. To Ivy, 3 main, let's go A. Go. Okay. Og pack løber ikke Ivy. Forward. Ja, hvad smider jeg pack? Hej hej. Decoy. To Ivy, 3 main, og så er vi 3 Ivy. Nå, jeg tror godt det. Wait to listen to instructions. Nej, jeg hører altid Der er forkert. en connector. Wow. 3 connector. Wow, okay. Ivy down. Og headshot til mig. 79 connector. Bare hold dem inde. Hvad er det over? Throwing a flashbang. Jeg tænker, der kommer nogen bagfra lige om lidt. Begge 2 connector stadigvæk. Okay. Bare lad være med at conteste dem. Bare hold dem inde. Spil på tiden. Begge tyster. What the fuck? Igen, bare Åh, spil han på kommer her, tiden. han kommer her. Han er heaven. Ah, okay. Han er ikke ramt på noget. Ja. Nej! Kitchen! Oh.
Nikolaj. Hvordan Godt, det der. fuck mistede du de første 2 der? Den ene han rystede, fordi han gik i panik, du ved, sådan der. Det gjorde jeg. Kigger også i panik. Guys, Flyver bare rundt. B. Afsted. Go. Rush. Jeg kigger også totalt i panik. Ja, man kan godt se det, du ved. Man kunne se din hånd, den sådan rystede. Fordi din mus der kørte rundt. Like sharper. Jeg flasher over. I'm throwing a flashbang. Hvorfor? Det forstår jeg ikke. De er forset, de er forset. Grenade. Det er lidt aus. Det går nok. Bare lige sådan der. Han har ramt 4 tråden. Nice. Nice guys. I'm throwing a grenade. Den sidste er helt nede på bunden. Af B, nede ved deres, nede der ved CT. Ja, ingen går op, så ingen kan den, som ligger oppe i high. Den er helt deroppe. Jeg kan ikke nå. Ingen har ikke nogen. Nå, ingen for Det må vi kigge på, hockeyfan. Jeg kan Jeg godt tænker, hoppe det er nok på. en god mulighed, ja. Hvad så? Ej, hvad sker der? Jeg kan slet ikke spille lige nu. Jamen, det er også train. Jeg kan ikke spille på train. Hvad gør vi? B. Throwing a flashbang. Giv mig pack, Nico. Ja, hvor lang tid tager det at kaste den, og så kaster du den forbi mig endda også. Vi igen. Jeg bare... Nej. Det er godt, de får lavet noget larm derovre. De begynder at rotate fra nu. Og der kommer 2 bagfra! 2! Nico, det sker, når du får langsomt, når du Det er en ham. De har forset fuldstændig op igen. Der er en nede på A-side. Der er en, Pas. der giver sådan der 85-agtig eller sådan noget. Kan jeg gætte på? En nede på A-side. Flashbang. Kør tilbage i en masse tid, bare kør tilbage til spawn. Spawn? Kør tilbage til spawn og gå igennem Ivy. Nice. Bare B. Kør. Jeg fik ham, der var pushet ud for B. Den sidste var A, sidst vi så. Hvad så på der? Godt, dreng. Throwing fire. Basalt set fuldt, så det er Jesus Christ til det er BFQQCC! Jeg ændrer min mening ret tit. Det kan du godt leve med. Husk at holde en pack, guys. Ja, Jeg kommer efter dig på der. jeg har ikke lyst til at challenge ham. Jeg små below af. Flashbang. Hvis han skal nå den, skal han ud af her. Hold øje med det over på der. Eller Jolly. Ja, hej. Ja, han er høj. Push ud nu. Jeg tager 20. Godt, det der. Overtag, gå til venstre. Det er super lækkert. Nej, bare BMA kun igen. Det var en force fra dem i den runde der, så de kommer til at have enten et virkelig awkward force nu, eller eco. Lobby, kan smide. Jeg køber en AWP. Nå, Takker. nevermind. Hvor du gerne, hvis der. Nej, Hallo, Opal. Hvorfor er det ikke længere modfuld, fordi jeg ser ham ikke som mod. Jeg har ikke unmoddet ham. Det kan være, det bare bugger, du ved. Det er sgu nok. Nok hverken første eller sidste gang. Det er Twitch, altså. I'm throwing smoke. Throwing a flashbang. Nice, Bobby. Var der ikke en til dernede? det tror jeg. Sådan der. I'm throwing a flashbang. En flashbang der. Der er nogen, der kommer helt bagfra nu, guys. Oh my god, han er connector. Guys, kom med over hjælp på B. En Vi connector, har den han er ude nu. Han er base. Ja, du har set ham selv. Jeg er på vej. Jeg skulle bare lige have ham at komme på plads bagfra. Overhovedet ikke ramt. Han er stadigvæk back. Han pusher. Connector. Connector. Grenade. Det var min fail, det der. Ja, han holdt den. Bare lad være med at pushe ham. Han er stadig i connector. Hvad? Du er der mod nu, OP. Hvad er problemet? Inspirere mod ham. Selvfølgelig gør vi det.
super lækkert spil, det her, drenge. Ja. Lad os vise dem, at Train muligvis ikke er så CT-sejlet, som de tror. Ja, det er præcis. Jinx. Det er da ikke en jinx, før det går galt. Og nu skal jeg lige sidde op lige her engang. Jeg sidder som en fucking pig med øre, altså. Snak pænt. Undskyld. Forward. Det var ikke den, jeg skulle droppe. Polar. Okay. Rush. Nice. Han laser. Guys, vi kører på A. Au. De udforsker op med BN5, så Wow. Jeg har lige flashet. det var det godt. Smoke. En connector, jeg blev blokket af en burn. Og fordi det I'm throwing a grenade. Flash over connector. Flashbang. Der er en bagfra. En main. Han er inde på site nu. Godt det der. Dækket ham. En på side, en på Scout. side. Scout Ivy og det er ikke på godt at high. stå der. En der på er side. Han diffuser på dig. Ja, han slår lige bag. Den er ikke oppe på. Den lå faktisk nede ved siden af Polar. Hvor fanden lå den hen? Nede ved siden af til venstre. Du kan Hvorfor sådan er set der godt have så set ikke ham. nogen, der siger det? Jeg sagde da også, den ikke lå om. Polar. Men bag- Der var nogen. Jeg går ovenpå, jeg kan sgu da ikke... Polar, jeg gider ikke det der. Nu stopper du. Jamen, det er i orden. Så fuck dig. Okay. We must move. Let's do it. Ruby? Det ved jeg ikke. Vi kan lige prøve at fordele os lidt. Jeg ved godt, vi er på eco, men... Se, hvad vi kan gøre. Eco. En rusher herover. Ivy. Ja, du... Der er ikke nogen af os En andre, der er rusher penge. Ivy, og han er minus 55. Så jeg er så rigtig. En han rushede Ivy. Åh, en nade. Og Polar fik ham, der rushede Ivy. Nice. Nice Polar. Nice. Nice, Futte. Godt. We can do it. Der er en, der pushet op. A seems clear. Ja, ja, og det er et Holmer fra, hvad det hedder, Activating Connector. Jeg ved, der kommer også en hernede fra. Han er lige til connector. grenade. Ja, helt nede for den. Han er... Ej, close. Ej, jeg gav ham kun 10 skade som har. Ja, okay. Peber. Jolly fra være. Han kommer, når han er køler nu. Do it! Siger jeg til jer. Vi skal bare prøve igen. Vi kørte på picks igen. Vi kan sagtens tage dem. I'm throwing a flashbang. Der er blevet små. Der var kommet flashing på A. Og hvad? Floppy, du er ikke meget på ryggen, bare sådan. Ah, der er en, der pusher mig heroppe. Grenade out. Ja, helvede. Jeg tror, der kommer en op ad trappen. I'm throwing a grenade. I'm throwing a flashbang. En med A. Lad os gå af, dreng. Der er stadig en over på langsiden. Den skal 66. Wow! En på A. Jeg tror faktisk, der er to på A. Ja, der var to. Der er to A. Husk det. Throwing a flashbang. Stay. Han Hvad er står bag den chancen? der elektrisk boks. Jeg tænker save. Ja.
Til venstre, til venstre. Åh, Jeg sagde det. jeg nåede kun lige. Af en eller anden grund, så fucker min mus med mig hele tiden lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er helt sikker på, at vi skal force op. Måske teknik Ja, armor jeg vil rush B. Ja. Hvor er så shot? Hvor var det går galt? Hvis det går galt, så har vi prøvet. Altså det... Nej, Whiff shot, let's do it. Batman. Så rykker vi. Er I klar? Jo. Ej, sådan der. Lower. Nice. Der er også en der ved connector. I'm planting the bomb. Han er minus 52. Der er to ud. Der er 3. Ej. Connector. Nå, hvor er shooter har den så? Nå. Yes. Han er til højre. Det var ham. Lad være med at gå derop. Lige der. Han er ramt på 34. Han forsøger... Bare vær stille nu, vær stille. Nice. Kom bagpå. Nå, man. Nej, så... Nice, man. And you're dead. Pyt! Det var en god runde. Ja. We got this! Køber vi bare op. Selvfølgelig køber vi op. Vi vandt i en runde. Vi har masser af penge. Jeg dropper. Må der meget gerne. Kør nogen Ivy. Vi skal have nogen Ivy, så fordel os lidt. Jeg skal ikke være Ivy, jeg har pack. Altså, Polar du er teamspeed nu? Ja, han er ham. Ja, godt nok. Jamen, han er i hvert fald det. Der er en over connector. Jeg er 2 ned Ivy. I kan godt push Ivy nu. Flasher. Wow, Der er en ude på side. Der er en inde i det der rum der ved den der trappe stige. Hvor fuck blev jeg skudt fra? Jeg er nede på 15 HP på grund af han, hvis var. Flamme kont. Snak pænt. Fuck. Nu har vi ikke noget. Vi tager en eco igen. Bare rush af. All in. De har 2 Ivy, 1 i connector. Så vi skal bare ind og hurtigt have dem. Ja. Jeg går Ivy. Går ikke med. Okay, jeg går ikke Ivy. En var Ivy. Han har overpumpet Ivy. Wow, og så glitcher der han fra ham. To connector. Yes. Okay, der er også en backside. Bag dig. Han pusher ud på lang siden. En connector stadig. Han har ramt på 26. Rolig. Tid. Kom igen. Jeg prøvede. Well played, Ja, well played, siger jeg bare. Okay. Det var nice try. Det er bug plan. Det er godt nok. Vi skal have nogle runder, så vi skal til at... Kom så. Wow. Det var mærkeligt, det der. Fucking 2. Nå, ja. Må jeg ikke få en AV på dig? Ja, Jolly fik den. Nej, det var floppy. Ingen idé, hvad jeg skal. Tag det stille og Vil roligt. du have AK i stedet for Galil? Smuk Ivy. Jeg er klar med det. Han jumpshot, og jeg er nede på 68. Okay, AFP Ivy. I'm throwing a flashbang.
Så pusher vi B, push B. Guys, kommer en bagfra. Prøv på det. Der er en om bag ved kassen der. dernede. 20 HP, så med det. Hvem holder bagfra? Jeg har lige smukket derfra. Ej, så kommer han frem, der tager en nade frem. Nej, det gjorde jeg desværre ikke, Håkefjern. I skulle have pushet på B-side, hvis I skulle nå det. Det kan I ikke nå nu. Jeg er bedre at trække sig tilbage. Kan ikke komme. Kan vi ikke. Hold mig, jeg planter. Flashbang. Wow, godt. Der er en bagfra. Lower. Til B. Der var en connector, han har lagt sig, så den sidste han er bagfra. Jeg ved. Bare hold tiden. Sørg for, at han ikke kan defuse. Hej. Han er højt. Ja. Lækkert det der, Jolly! Fuck, hvor er det godt lavet. Smukt! Godt, Jolly. Tak. Lækkert lavet. Hvad havde han? Ikke noget? For gang skyld var min info hurtigt en Vudes. Ja, det var nice. Det var ikke det våben, jeg skulle købe. Nu har jeg ikke noget armor. Floppy, kan du Det er ikke genialt. nej, gå We hurtigt. must move. Takker. Jeg skulle have haft en Gadilskum til at købe en SG. Hvor er han AK? Nej, fordi jeg har ikke noget armor alligevel. Throwing a flashbang. Kom, let's push me. Ej, så baby. Han er i toilet. Okay, ja. Toilet. Ja! To bagfra. Nej, floppy. Grenade. Fuck. Det er noget møg det her. I'm throwing Hvad kan du smoke. ske? Ikke meget at gøre med 7 HP. Den side. Jeg er rolig nu. Wow. Møg. Shit, et shot, man. Bare force med det I kan, og så rush B, fordi det er det, der fungerer bedst for os. What the fuck, hvorfor kunne jeg ikke købe? Det der. No mind. They will remember us after today. Jeg kan godt mærke, at jeg skal have et spil med efter det her. Jeg kan ikke... Vi taber den. Kom nu, kør! Ind! En. Godt, få ham, tag pack. Ja, der ligger også et våben dernede. Den skal plantes. I'm throwing a flashbang. Der er ikke low. Sådan, jeg har sgu lige reloadet den. How the fuck? Fuck. -86. Nice try. Det værste er, jeg tror faktisk ikke engang, han så dig. Jeg tror faktisk, han var lidt blind der, fordi han skød mod lower. What the fuck?
Tak, Sarba. Hvad er det for en biblyd, der kommer? Jeg forstår det ikke. Ja, det er når han unmuter og muter sin mikrofon. Ja, tak Game Guys. Jeg skal også seng. Du må sove godt. Jo tak. Eller, men, nej, jeg ser ikke nogen af jer i morgen. Og vi ses på søndag. Ja. Ja, hey. Så skal vi lige se, om der er nogen andre, der har lyst til at spille med i den her omgang. Yes. Ej vel, de concedede bare ikke. Hvem? De er det. Men de concedede ikke, men jeg har ikke fået min skins. What? Fisk. Er der flere, der har lyst til at være med af mine kære viewers? Ellers så starter jeg da bare. Kan du lige hurtigt vente 20 sekunder? Jeg beklager Subspoil, men jeg regner ikke med, at jeg skal trade lige nu. Det er sådan set ikke det, der har første prioritet. Kan vi tage nogle andre maps på, please? Jeg tænker Inferno. Oh my god. Ja. Ja. Er det en, Floppy, vil du ikke sende IP'en til Teamspeak til ham der? Det kan jeg godt, jo. Jeg kan bare sende den ind i... Bare send den ind i lobbyen, det er fint nok. Det gør jeg. Well, det var Chicken, der joined først, så det er ham, der får lov til at spille med den her omgang. Det beklager jeg, drenge. Nå, nu lige ved Polar. Så gør vi det sådan. What the fuck, jeg blev smidt ud. Du blev smidt ud? Steam is required to join. Nå, okay. Så kom ind igen. Jeg prøver. Andre. Nå, vi har lige spillet Train. Den tager gerne det, jeg lige skrev i chatten. Cash på, please. Er det jeg ikke med? Fuck, jeg er ikke med. Nej, var det dumt. Det vidste jeg så ikke. Okay. Goddammit. Jeg tror, jeg var i lobbyen. Det var jeg så ikke, fordi jeg gik ud på Google. GG. That live. Confirming match, så er der en eller anden, så siger den der en eller anden, der ikke har accepteret lige om lidt. Den er bare igen. Hvad skal det være så god? Ready. Nice. Let's roll. Yes. Ja, Jeg det kommer kan vi tilbage godt i lide. 2 sekunder. Det er en map, jeg godt kan lide. Nej. Sniper! Flashbang!
heldig med dem min tøj nu. Køber en ordentlig kniv. Whiff. Er han ikke inde på Teamspeak om der? Jeg har det sendt info. Det er jo ikke en naming, det var password på. Næsten. Jeg vil gerne hive Karl og Bav hernede, når vi kommer til det. Nice. Har vi 3, der gør det? Den her. Fint. Standard. Der er en lige ud, lige ud. Er I klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Wow. Jeg vil kun høre en. Der er en bag. Ham havde jeg slet ikke. Ja, det var dumt. Highway nede. Der er en bag. Nice. Yes, få den plantet, få den plantet. Der er en CT. Nej, midt highway. En truck. Der må han til at Nice. Nice. Sidste highway. Sikker? Ja, han har ramt. Han er ramt rimelig hårdt, tror jeg. Var det godt, det der. Nice. Well played, guys. It's nice. Er det et rush forbi, når vi nu har SMG'er? Ja, der skal det. Jeg går med og holder, hvis de nu skulle. Bare ikke rush midt. Let's go! La. Nej. Nej, ikke rush midt. Okay, siger op. 1 eller 2 kommer vents. Må jeg se til? Ja. 1 kommer 1 2 bagfra. Han er sendt på nyt. Skat 50. Sidste bagfra skat 50. Nice. Mit fejl. Det er fint. De fik kun 2 af os. Fordi når du får tikker, så ikke svare på Steam. Nu skal jeg nok tage igen. This is easy. We kill them, and then we go home. Throw in the flashbang! Grenade! Nej, lorten ned. Der er 2 midt. En highway. En på side. Kom ud. Highway har lagt sig. Nej, vi tager side nu. Vi kommer. Ham sejlet op. Her pack. Pack ligger lige Sidste likely CT. Sidste CT. Hvor er det godt, det der. Well played. Han er deep. Spiller ikke særlig godt lige nu. Nogen skal have en duel. Nej, det går. Nej. Ja, vi har sådan set okay våben. Jeg skifter altså ikke min P90, fordi P90, det går. Det var den er fin. Ja, Polar kan jeg få boost midt. Fordel jer, så vi kan få nogle picks. Den er oppe på B. Smoke! En der ved kassen midt. Der er en på backside af. En highway med AVP. I'm throwing a grenade! Jeg har åbnet døren bag, og så trækker jeg min B nu. En B-side. For han er headshotet op på side.
Han er på site. Smoke! Flashbang! AB backside. Nice. Der kommer en oppe. Mindst en af de to har AB, og ikke skadet. Vent. Bare En CT. Grenade out! Vi er der. Jeg tror det er dobbelt AB. Ja, det var det. Dobbelt AB. Ja, kom igen. Det er fint nok. Det var ikke fantastisk. Ja, der er ikke så meget at gøre. Jeg kører ham den anden. Jeg har fået et dropperino. Jeg har ikke penge til. Ja, jeg dropper. Den skal videre på dig. Hvorhen? Så den flopmeister der. Tak. We got this! Han får lige en ekstra gave. Give me the madpakke. Er du muff nummer 2? Nej, eller selvom det er min kone, men... Nogen der skal op. Throw the flashbang! Nej, jeg er fint. Smoke! En på B-side. Og en høj B. En backside på A. Men Ja, wow. Ej, wow, det er den, som skulle han har kun op 26. Throw the flashbang! Der er også en på selve side af. En på Der er en highway også. Hvorfor rammer jeg ikke den der? Nej, jeg fik en. I'm throwing a grenade! En highway med en AV. Der er stadig en af side. Ah! Ham der bagud, han er pissegod til at bruge AUG'en, fordi han klinger lige en 3-4 skud, så er der bare headshots. Jeg var på vores hold på lam. Hvad? Jeg prøver, jeg tænker bare ham der... Hitten. Ja. Det er fint nok. Lad os køre en IQ armor. Altså pistol armor, så bare fyre B. Ham der høj, han kommer til at pille os. Nej, det tror jeg ikke. Nå, kom ind og så få det site der. Jeg tror mere, vi skal få ham høj, han har nok en AV, så vi skal nok fokusere på ham side. Ham høj, han har en AUG. Han er... Ja. Det hedder helt ude i op i top med en AUG. Der er en op på site. Ham høj er død. Dejligt. Plant. I'm planted. Nice. Stor AVCT. 3 CT, 3 CT, alle 3 CT. En skade 85. En høj. Nice. AV, skade 85. Ja, en til høj, en til høj. Ja, en høj. Han har en AV. Hvor tid får den? Der er en lower nu. Pusher lower. Nice. Sidste høj. Lad os AV til mig. Han må ikke få lov til safe Sidste den. høj. Sidste høj, slår vi. Han skal dø. Han skal dø. Det gjorde han også. Ja, jeg har AV. Nej, jeg tager sådan en AV. Yes. Det er Det er godt. lækkert det her spil. Super godt. Nogen der vil have den? Jeg vil gerne anden. Den Bare her sagde lidt. det. Hvem vil have den anden? Det kunne jeg godt, Floppy. Hvis du så dropper en AK. Ja, jeg køber selv. Jeg skal jo på det her for mig. Nice. Vil du op på dig? Nej, det var... Vil du op på det? Jo tak. Jeg er på vej, I'm Der, throwing the der kom den. flashbang! Der er en inde i hjørnet inde på A. Tænker man Jeg faktisk går med det. Der er en highway nu. Ja, jeg gør det blue door. Grenade! Throwing the flashbang! Nice. Er det baby rykker eller hvad? Jeg ved ikke, de er saver. Så... Smoke! der er en. Der er en lige rundt om hjørnet inde på A. Ej, jeg rammer ikke. Der er en, der er en, der løbet igennem. Jeg flasher ind på B-side. Flashbang! Der er en, der kommer i CT B-side. Ja, jeg smukker CT. En oppe. Der er 2 på A lige nu. Hvor på side er han dyr? Hvad er der ikke på side? Jeg ved ikke, om der er nogen på site. Jeg tror site. Der er site fyr. Ja, jeg planter B. Activating the bomb! Der er en op på A-side. En, der pusher CT til om lidt. Ja, en CT, en CT. Wow, at jeg ikke min rammer fejl. ham der. Det er sidste med Sidste A. Er han stadigvæk op på side?
Ja, det er han. Han er sejt. Der kommer. Nej, du har plantet, dude. Ja, vi skal slå ham ihjel. Nice. Det er hans flashbang, du er derfor slår ham ihjel. Jeg vil have hans flashback til det. Ved, det er ikke min worm god, det her. Og jo, tak. Puttefan 69. Og ingen anelse om, hvem det er, men det er meget hyggeligt. Ej, jeg spiller bare ikke godt. Jeg har ikke fået et kill endnu. Fint nok, det kommer. Vi har jo fået 7 point ved at plante bomben. Jeg har ikke set noget på B-side. Og så er det enkelt assist. Okay, du åbner, jeg piker. Der er en lige inde på Eller A-side. smukke. Helt tæt af. Jo, tak, Footfan. Det hygger mig også. Au. Ah. De er ikke den type, der pusher, så de kommer fra CT og måske highway. Og den har vi. En truck, en highway, en truck. Jeg pusher ham highway bagfra. Der ramte ikke. Der med truck. Der ramte Jeg synes, truck. Han er pusher frem. Nice. Godt spillet. Og vi har stadig 2 AV's, ikke? Jo, jeg har det rigtig varmt i dag. Jeg synes, det er varmt i min lejlighed. Ej, for jeg gerne snart have nogle kills. Hvis vi spiller en mere, så skal vi altså have en Mirage, fordi det her, det kan jeg slet ikke holde ud. Now is the time. Nej, Lucky Meister, han er stadigvæk med. I'm throwing a flashbang. Flash på det. I'm throwing a flashbang. De pusher mig her. Grenade. Prøv at døre. Gør I ikke? De pusher B. Jeg bliver agtig. Jeg har ingen håb. Flash på det. Bare kom tilbage, bare løb tilbage med bomben, de pusher. Vi har A-side. A-side er To clear. pusher CT. Wow, 2 pusher CT. Hvis du kan fat i pack, så er A-side clear. Ja. Jo. Det er min fejl, det der. Sorry. Ej, hvor er det dårligt ramt. De er alle sammen omkring bomben. Flashbang. Grenade out. Jeg pusher bagfra nu, ikke? Godt spil det der. Vi ved ikke, hvor sidst er. Måske lige ud til højre. Enten det eller også. Eller bag dig. Det er jo det. Om i næste har vi da masser af penge. Ja. Så prøver jeg at køre igen. Let's go. Du boosters. Yes, lad os prøve det. Ingen garantier, men lad os prøve det. Throwing a flashbang. Jesus Christ, jeg har fundet hop. Okay, de har AV på B-side. Det gør ondt. Der er endnu på midt med sandbags. Throwing a flashbang. Grenade. Stadig en, han er skadet 63. Gaffel truck eller highway. I'm throwing a grenade. Grenade. Der er en på highway på der. Der er en AVC til mig. Jeg døde til ham. Det er ikke rigtig kommet til at gøre noget. Det er som at finde... Ja, et kill. Flash af. En highway. En AV. Ja, han er til venstre, han er til venstre. Over på hovedring. Jeg er så pisse dårlig i dag.
Skal vi... Ja, vi kan gøre det her. Det er lige før, vi skal få os. Ja, ellers så dem der har penge til bare at købe teknik og armor. Vi vil jo force igen. Ja, lad os gøre det. Hvor var det Rush Play? Jeg tror ikke, de spiller så mange der. True. Og jeg flasher. En man af ved. Ja, jeg har ikke bare en CT Mary. Shit. En side. Ja, jeg flasher også. Det er en highway. Der er en bagfra. Hopper vents. Der er en vents. Nice. En vents. Ja. Nice. Hvor den sidste kommer over. Bare... Kan jeg høre? Nej, foodministeren, det kommer ikke til at ske. Jeg garanterer dig fuldt af ham, foodministeren, da han er en gammel fortjener. Eller B'er. Ja, det er han. Nice! Slam sagde det. Ude foran i CT, eller der ved CT. Ja, Man er nødt til at have været på B, for at synes, at 7'eren heller er sjovt. Ja. Jeg gider ikke til at hente mine sko, de er for langt væk. Ja, 7 runder spil, det er okay. Det er ganske udmærket. Ja, og jeg bliver carried for the win. Jeg er lige kommet hjem MG. Er du klar til at åbne døren? Er du? Ja. Land out. Der er ingen til venstre. På side. Side havde en deagle. Nice. Bare ned. 2 kar. Der er en høj. Så... en pusher car. Lidt Han diffuser floppy. Det er nok en fake. Ja, nice try. Dinger ham. 47. Vi er da enige om, at Karambit eller M9 ville være meget federe fuldt fan, men... Well, jeg er nu meget glad for en flip knife. For Huggy han skal droppe. Jeg tror jeg skal godt købe. ja. Get up. Forbi. Og jeg får mit held med sådan... Jeg tænker også, at prøv at købe B. Jamen, tak. Ja, det er hyggeligt. Prøv at købe dem midt og se, om jeg kan få ham. Ja. Jeg tænker næsten, vi skal forvente, at ham der herovre, han har... Sniper. De er down. Let's go. Jeg køber bare. Der står bag. Godt. Og en high. En CT. Nå, man, ikke on. Det kan du tro, jeg gør, Futtes fan. Der er en, der er CT nu. Jeg er pindet. Jeg har OKP tilbage, og jeg dør nu. Ja. Der er en om bagfra. Jeg pusher CT lige om øjeblik. Nej! Ikke så godt. Det er ærgerligt, det der. Jeg skader dig med 50. Hvor skal jeg ikke? Du kan finde mit trade link lige dernede, Futtes fan. Laver vi Echo så til sidste runde? Jeg tænker en IK armor, fordi vi har stadig masser af penge efter det. Ja.
det var en... Og så prøv bare fordele lidt. Vent på, at de måske pusher. Og så beslutter de sig for, om ved 1 minut mærket, og så pusher side. Ja. Der er flere med et. Nu er en anden. En white box. Nice. Var ikke så god. Der blev kastet flash over ved B. En AV på B. Der er en på A-side. Ja, der er nok også en ved truck. Ja, en helt ind i hjørnet. En høj. Jeg kommer fra highway nu. Jeg lister stille og roligt mod highway. En truck. Ja, det er kaffetruck. Ja. Jeg så det her med bil. En midt Nej, nede. jeg tænkte bil. Guys, B'en er clear. B er clear. Ja, jeg kommer. Det er mig, der giver event. Ja. Hvor du har det? Ja. Den kommer bagfra. Ja. En vent nede. Nice. En tilbage fra stadig. En til vent. Han er minus 63. Han sidste også vent. Kom frem nu. Ej, hvor er det træls sådan der. Nice, man. Smukt futte. Vil jeg gå. Det virkede. Kom med. Hvis der er nogen, der mangler et eller andet, så skal jeg bare sige lige til. Ved du, Jepski, jeg vil faktisk gerne høre din alder-joke. Bare fordi, jeg tænker, den kunne være meget sjov. Come on, let's go! Throw in the flashbang! Flashbang! Throw in the flashbang! Ja, der kom en til. To, der rusher forbi. To, der rusher forbi. Bare ind på A nu. Go. De har eco. Eller forspy ting. Forspy. Jeg vil sige halvt om halvt, vil gerne skrive for en mor. Kom nu. Okay, Der er en op. Jamen der. Der er en bagfra. Nice. Sidste highway. Highway, ja. Og simpelthen du ikke kan få fat i pakken og plant. Den ligger bag dig der. Yes. I'm planting. Hey, Kubi. Op. Nej, jeg er dårlig lort. Nice! Okay. Går det godt nok det her, drenge? Yes. Jeg vil gerne B. Jeg går bare af. Jeg er ligeglad. Jeg går B. Jeg går bare midt. Deploying decoy. Ikke noget midt. Jeg er B nu. Jeg kan høre noget, tror jeg. Der er åben, det kører af. Ja, 2 main, tror jeg. Lukket highway. Inde på side, kom ind på side nu, backside. Prøv at flanke dem. Bare prøv at se mig godt. Det der. Oh my god, hvorfor skifter jeg? Sidste En backside. backside. Backside og en. En highway. Der er en highway. Hvor er det vist toxic nu? Ej! Nice try. Den lægger lidt den der. Det var så det var en dårlig undskyldning. We can still easily... Nej, ikke noget force. Det kan ikke betale sig. De kommer bare til rush den side. Overwhelm det. Eller købe en nade over på B, og så kaste efter dem. God plan.
Tænker jeg i hvert fald. Ja. Throwing smoke. Det kommer til at gå så galt, men det kan være indboende det der. Throwing grenade. Hvad jeg mener? Der er ikke noget mod B nu. Er der noget, der er pushet? En midt. Han Jeg er kan boostet. flanke ham der. Der er en, der pusher mod B nu. 2 midt, 2 midt. Blå, der er clear. Ah, crap, der var en til. Han pusher frem nu. Ja. De går B. En op. Ej, det er fandme løgn. De går B, guys. Ja, 3B. 4B. Og så lige en IK mere. Tænk deres foodministeren, der er ikke nogen grund til at sige det på den måde der. Altså, fucking, det er ikke rigtigt et bandeord mere, synes jeg. Move it! Men... Ja, yeah. Jeg er ikke rigtig så stor fan af, at du bruger alle de andre ord der. Synes det, hvis du ser noget. Og en her. Deploying flashbang. Der kommer flere. Jeg fik en. Ja, kun se en indtil videre. Der er en til dog. Og en kommer med to er med en B. Der er kun en, han er en B90. Amen. Han pusher frem nu. Kom frem nu. Og det var på A, jeg mente. Jeg skulle ikke have skudt ham. Nej. Han nåede at komme væk, før jeg kunne skyde ham. Det kan ramme, så trykker han op på det. Så, lad os købe. Ja. Hey, Seps. Let's go. Foodministeren, det... Boost, Lilla. Smoke. Nej. Nej, gang. Laying down Hold nu smoke. kæft! Han jumpshottede mig Hold ham jump. der. Boost mig. Han Nej, er jeg går med. boostet. du Han var boostet? boostet. Ja. Jeg har ikke Nice info for på dig. midt. Jeg har ikke info på midt, vel? Ikke umiddelbart, Throwing nej. smoke. Deploying flashbang. Grenade out. Der er to i main. Flashbang. Der er en dog også på nu. Fire in the hole. Og så er 2 midt. Jeg tror, de kører B. Ja, 3 om de kører 3. De har trukket sig fra main. Kommer ikke vent. De kører... Ja, hvad kan jeg sige? Standard til B. Jeg går bagved. Sp. Over dag. Throwing flashbang. En skade 50, en skade 20. Der er en headshot. En backside. Grenade out. Nice. En side med AK. Nice. Nice. I'm defusing the bomb. Nice. Hvorfor? Jeg ligger kun over Polar på grund af min bombplans. Gubi, hvis du stadig er her, så tag lige og gør et eller andet med foodministeren. Hvem er det, der går midt? Det var mig. Vil du gerne så bytte? du tager den der. Lock and load. Ude til fyrskab. Den AV jeg kastede. Okay, nice. Den var sådan en 2, det er fint. Det var det, jeg lige havde råd til før. Laying down Og der er smoke. flash Der er herovre. købt, men det er okay. Ja, Throwing grenade. Og flash på B. jeg tror muligvis, de kan køre midt. Det ligner ikke, at der er nogen, der rusher igennem endnu. Wow, en midt, jeg har ramt. Der er en, der er boostet også for at hjælpe. Nice. Ja, jeg kunne ikke komme hen. Jeg kunne ikke nå det, hvis det var. Grenade out. Det var meget smart, mens vi En har... bombe er droppet her.
Highway. Og en til main midt. Jeg går midt, kom med nu midt nu. Bomben her. Var det lækkert spil, det der, drenge. Keep it up! Yes. Så er ikke helt langt nok. Ja. Det er ganske udmærket. Den ligger faktisk perfekt. Jeg laver lige crazy push. Jeg dør på det, så undskyld. Der er en herovre. Ude i... Hvad det så hedder. Ja. Der er en til. Der var en til. Det er nogen af i main. Der er en, der pushede. De pusher B. Jeg har kun set 2-3. Der er midt, der er midt. Bumpen er der. Midt. Han fik mig. God midt. Ja. Ej, hvor er jeg dårlig. Hold kæft, hvor er jeg dårlig. Jesus. Ja, det er ikke en safe. Ja, jeg tror godt, du skulle prøve at se. Løb, Floppy. Jeg tænker også, prøv at du kan komme væk, Floppy. Løb, så fordi jeg fik en mere der. Nej. Jeg skulle have landet det shot med det samme, mand. Hold nu kæft, hvor jeg ringe. Også det, da han løb op på side. Det skulle jeg også have ramt easy. En enkelt lægholder. Ja, vi kunne godt force. Nej, det kan jeg. Bare en IKO. Jeg kører på pistol armor, fordi jeg har fik ja. 5-7 armor kører jeg også. Okay, jeg laver echo. Ja, jeg kan også bare 5-7. 5-7. Altså, official Vic. På et eller andet punkt vil jeg gerne gætte ret, men så alligevel ikke. Vi prøver boost. Ja, der kommer flash mid, Jeg tror, der er en, der booster. Mest af det. Ikke noget her. Pack ned door, kom hjælp. En midt med AV. Jeg har dinket ham, han er minus 72. Han er boosted. Jeg tror, han har hoppet ned nu. Fuck mig. Nej, han er først. Nice. Han har lagt sig. Hvad havde du? Jeg har kun 5-7. En af med minus 65. Nice. Nice. Syg echo. Det er vildt, man. Diffusing. Fucking good job, guys. Ej, jeg er helt bestemt ikke DF'er. Sådan er det bare. Og hvem er det var, der timed ud der? Official Vic skulle ikke have været timed out. Jeg har en AV. Jeg går AV. Jamen jeg går AV. Ja, det vil jeg gerne. Jeg går midt nemlig. Ja, jeg køber selv det fint. Tak skal du have. Ja, du har flere penge, jeg havde. Jeg skal ikke have med det fysket. Let's get this done. Shit, jeg skulle lade den armor for sidste rundt. Smoke. Laying down smoke. Wow, der var en AV. Ja, de har en AV med. Flashbang. Boosted eller? Nej. Throwing Der er flashbang. også et eller andet over mod B. Mindst 2. Skal vi boost? Deploying flashbang. Nej, Gå den. Hop herover. Boost. Så gik jeg over. Hvis du er midt lige nu, så... Bare hop over på den anden. Hop over på næste by. det kan jeg ikke finde ud af. Jeg tænker også, Jeg det er for sent nu. Jeg står ikke med midt lige nu. Så kigger Nej, jeg kan ikke komme. Ja, har du main? Ja, jeg skal Grenade out. gøre, hvad jeg kan i hvert fald. Der var en derude. Grenade out. Skal have 62. Ja, det er bare nu. De pusher B, de pusher B. Ja, jeg rotater. En midt. 2 midt. Jeg har 2 Nice. HP, jeg kan ikke lide det. Nice, det der bag. Der er flere. Nå, jeg har bomben her, hvis det er. Sidste heavy. Eller en sidste heavy. Jeg skal 21, han kommer frem nu. Nice, godt. Ja, det var så ikke den sidste. Så ikke ham derovre, men jeg har pakken. Okay. Sidst jeg havde dem, der brugte jeg dem til små tekster, jeg havde skrevet. Blandt andet, hvor meget jeg havde fået doneret. Og Han er med. så ellers, jeg har også lidt overvejet at fjerne dem, fordi på et eller andet punkt, så er de i vejen. Se, det sniper, det ting. Jeg kan bare se den.
og pushe. Deploying flashbang. Nej, yes. Nice. Det er fint, jeg døde ikke. Nej, jeg havde ramt ham der. Jeg prøvede at no-scope ham, fordi jeg kunne ikke nå at scope, så det var bare... We got this, guys. Ved du hvad, We de got ekkoer this nu? indeed. Skal jeg klare? Yes. Skal de have en 5-7? Jeg tænker også, de er der tvunget til eco nu, er de ikke? Åh, det må de være blevet. Det er en Twitch-chat, Futtefan. Du skal altid ikke tage dig af dem. Altså, helt seriøst. Twitch er den mest toxic community. Så ham dem, der sidder noget midt, for noget hårdt midt. ude, det er ikke at gøre noget ved dem. Nej, okay. Det er okay. En med midt. Throwing flashbang. En pusher midt. Han pusher vores connector. Han har en AV. Han går på highway. De går med alle sammen af. De highway. Fire in the hole. Jeg er inde i main, og jeg prøver at se, om jeg kan komme til at gemme mig lidt. En kar. Ja, han tænker godt nok mig til at starte. Hopper. Ah, der er også en backside med AV. Sørens. Kæft, hvor jeg skralde. Futtefan, bare ignorer dem. Sådan helt seriøst, ignorer dem. Deploying Du flashbang. har faktisk den der lille knap, der hedder ignore, så du selv kan vælge at gå ind og ignorere et specifikt medlem af Twitch. Så bare ignorer dem. Sådan bliver du ikke. En, der kan droppe en P90 til mig. Så tror jeg godt, det køber. Vi køber jo ikke, jo. Berg, skal du have... Bare et eller andet, det er fint. Ja, 4. Liquid, så jeg har... Okay, det kan være. Jeg regner ikke noget rigtigt. Jeg skal nok købe for Mads. Laying down smoke. Den er for lang. Det er lidt for lang. Fuck it. Grenade out. En boosted. AV. Jeg prøver at smoke. En pusher ud. Der er ikke nogen over på B-side. Og jeg er næste tilbage, og der er skud. Bare træk det ned på highway. Jeg prøver at få det, men der var lige en, der var boostet. Jeg lige skulle deale lidt med os. Fire in the Ham der var hole. boostet og hoppet ned i ramte ikke rigtig noget der. Jeg går tilbage bag. Laying down smoke. Og der er 2 i squeaky. Lækkert. Kommer en til. Han er oppe. Awesome, guys. Lækkert. Så er 2 runder mere. We can do it. We got this. Danke. Nogen der er penge til at droppe mig. Kan du ikke leve med en... Ja, du har lægger en her til dig. Fint, tak. Kan du ikke leve med at få en A4, fordi jeg vil gerne have den A, de har fået. Yeah. Smoke. Throwing smoke. Der blev smoket, eller flashing midt. Okay, jeg tror, jeg skal pushe af. Flashbang. Og så er han alene. Lav lige det der crazy push igen. Og han er alene. Lad på det. Lækkert. Så. Vi har fortsat et eller andet. Der er nogen i door. Okay, en Ja, til clear herovre nu, mate. Bare kør. Ja, jeg Door kører en tilbage. main. Jeg hopper lige ind foran. Throwing a grenade. Grenade out. Hold nu kæft, hvor er jeg dårlig, mand. En på side, direkte på side. Ham har du fået. Nice. Sidste. Det er 2. Defusing. Er der en anden en, der kan holde midt i stedet for mig? Jeg kan slet ikke ramme. Ja, jeg skal nok tage den. Har vi A-vend? Jeg har ikke en. Ja, super. Det vil jeg gerne. Vil du holde med? Det kan du også. Jeg vil ikke have den. Okay, Jeg dropper floppy. Tak. Det må være et forholdsvis awkward buy, de har efterhånden, så let's do it. Nej, du kan få den her. Så Jeg er vil sige, jeg undrer mig så, hvor fanden den A vil komme fra. og fuck, jeg har ikke nogen smoke, fordi jeg... Du har mig med at få det i stedet for. Det kan jo... Er det en ikke smoke? Throwing flashbang. det er net. Det kan han køre vente. Grenade out. De pusher med et. Flashbang. En. Eller de kører highway. Rotate ind på highway. Bum med min. Laying Åh, jeg er down så død. smoke. Bare rotate. Så. Der er en, der fedt 90 spray.
Der er en her, hvad hedder det, event? Der er en, der hopper ud af vent, så der er en, der pusher B-side nu. Hvor map bag. Ja. Ja. Nice det der floppy. Hjælp på A. Skynd dig. En side og en backside. Prøv. En forklift. Ja, en side og en forklift. En har en A, en anden har en har ikke tiden, du kommer så prøve nu. Lige det du sagde, ja, du har ikke tid, så var jeg lige ved at trække mig, du ved, og så... Bom. Tager vi en echo, eller... Ja, det tror jeg nemmest. Den kan jeg køre den der fra 7 Armor igen og prøve at push Dorsey hjemme sidst. Det gik meget godt. Jeg kører også fra 7 Armor. Nogen køber granat, så push midt mig. Ja, jeg gør det. Jeg pusher midt med dig. Fed holdning, du har. Honestly, Official Vic, det eneste, der kan entertain trolls som det her, det er sådan set at troll, og de er dårlige til det. Jeg har nailed derinde. Fedt. Wow, så var det... en pusher B, en går mod B, en pusher AVP, han er minus 64. 2 midt. Og faldt tilbage. Hvor tager bagfra A? Hvor tager bagfra? Ja, jeg er også overvejet, men jeg vil... Okay. Ej, hvor det ringte der. En midt. Så der er en midt. Det kører af. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Jeg kører highway, det er vist nemmest. Så er det selvfølgelig highway, de smoker. You know what? Siden de så ikke rigtig holder øje med den, så tror jeg lige, jeg kan... Nå, de holdt så øje med den. Ja, skal vi så vinde det her. Ja, jeg kører altid den her. Let's go. Håber på, at jeg kan ramme med den. Throwing smoke. Ja, de bare selvfølgelig ikke være søde de timeout for dem der trolige slutning også. En boost død. Nice det der, drenge. Fik ham dog. Nice. En her ved B. Throwing flashbang. Ude fra A. Ja, en push midt. Det var godt nok at ringe. Spray. Den sidste han er midt. Han er lige der ved vents. Har ikke ændret screen. Lige uden for vents. Han er ikke gået ind. Nej. Han har skadet 49, for at gå ud og dræbe ham. Yeah! Ja, tak. Awesome, drenge. Nice work. Welcome back, Love Gaming. Woo, jeg fik case. Mission complete på det her. Yay. Phoenix. Oj, urban dash. Captain rank 26. Wow. Det må jeg sige. Mig? Ja. Jeg er fandme højt level. Det er klart animationer nærmest. Jeg synes ellers, jeg var nogenlunde højere. Jeg skal se kun rank 19. Jeg har kun 16. Det er godt med samme. Tak for det. Ved hvad? Jeg tror, at vi gør sådan her og siger, at nu åbner jeg lige den case, jeg lige har fået. Og alt andet end kniv, så bliver det til giveaway. Hey, Futte? Ja? Man ikke, hvis man laver det til en casual lobby, vil op til 10, eller kan man komme bag 5 der også? Man kan nok godt være 10. Hvorfor det? Det er bare fordi, at jeg har jo den der mission, jeg kan tage på Assault, hvor jeg skal få hostage pickups. Kunne det ikke være fedt Så at få... nej, det bliver man nødt til at lave en private match, hvis man skal være 10. Så Så det ikke. vi roller, og så giver vi en... hvad giver vi væk? Hvad giver vi væk? Det bliver til en... Det er da ikke helt dårligt. En Fama Sergeant. Helt skin. Det er da ikke helt dårligt på dig. Ej, det er det meste af det lille. Trade-up contract. Hvad? Nej, det var en case. Nej, jeg siger, du kan bruge den til trade-up contract. Lille items er skide gode til trade-up contracts. Hvis man lige vil gider bruge dem. Jo, men nu laver jeg jo giveaway på den. Det var det, jeg havde lavet. Ja, netop. Så er der en heldig vinder, der kan komme lidt tættere på at få et lille pink skin. Det er jo det. Giver det mening? Yes.
Yes, så sætter jeg lige lidt musik på, og så går jeg ud og ryger, mens I får rafflet færdig. Waffle. Det er på tid, jeg overvejer at få min coin i level. Ja, hvorfor en coin har du? Jeg har bronze coin. Er det der er Rabbit? Re? Og jeg er Polar. Okay. Så er han bare ikke equipped? Nej, det er fordi, jeg har så mange ting i min inventory. Og den slags ting. Hvad er det for en, der er på nu? Genuine Tactics pin. Ja. Den er en af de der pins fra Katowice. Nice. Det er godt til den her i stedet for. Den er jeg glad for. Og det er guld i at sælge. Pick 'em. Nice. Hvordan er det egentlig, man får det? Skal man bare... Man skal lave... man skal købe stickers, ikke? Ja. Og så skal du sådan, sætte de stickers, du bet op med rent faktisk, men du skal sådan bare logge dem på et team, ikke? Det vil sige, det skal være det team stickers, du køber. Så skal du logge dem på et team. Og hvis det team så vinder, eller går videre, alt efter hvad den jo lige engang har kørt det system, ikke? Til Katowice, der var det sådan, at man skulle ud af en gruppe på 4 gætte de 2 teams, for de videre. Ja. Og så efterfølgende, så skulle man gætte, hvem der gik videre fra... hvad er det så? Gæt, hvem der gik videre fra... Hvor der semifinalerne, kvartfinalerne, noget retning af det. Og så skulle man gætte, hvem der vandt finalen. Og hvis man var dygtig nok til det, så kunne man så score point. Ja. Jeg synes, det er meget sjovt. Altså, det er faktisk det er nok en af de sjove former for betting, det der med, at man sidder sådan og er virkelig investeret i kampen, fordi at jeg skal have den guldcoin, jeg skal have den guldcoin, kom så fint! Lige præcis. Ja. Nå, er det tid til at trække vinderen? Hvad var det? Til Winter 2014, der gik det desværre kun sådan her, jeg kan lige prøve at stå. Silver? Jeg ville have fået gold. Det blev bedst fisk Brasil. Ville have fået gold. Hvis det ellers var sådan, så at Futte han havde husket at sætte den på, som han havde lovet mig. Undskyld! Han sov fra det i stedet for. Ja. Fordi jeg skulle hjælpe min mormor med at klippe hæk, så jeg ikke tid til selv at sætte den, så jeg har sagt, Futte, sæt den lige på for mig. Det skal jeg nok! Okay. In reality, he was a bad wingman. Hvor lang tid er det egentlig tilbage af Bloodhound? Ved jeg ikke. Det er til sådan der ikke gang i september. 30. september? Ej, det er vel... Derfor jeg har noget tid nu, men jeg kan jo få den i... Jeg kan få den i silver nu her. Bare lige have 4 stjerner til, og jeg har sådan unlocked vejen til 4 stjerner. Ja, yeah, same. Ja. Hvad så mangler du for det? De 2, som du mangler på dig. Det er Assault Agency, eller hvad? Ja. Yeah. Hvis jeg ikke spille en casual på Assault? Nej, nu skal vi spille competitive. Så kan I også se, at jeg har fået sendt det. Gud, Jeg skal have timer op ham der, ja.
Der er lige et par stykker for mange. Ja, det... Jeg kan bare gå ind og klare missions, det er okay. Ej, du skal da være med igen. Sidste spil, før du går i seng. Jeg vil gerne finde og dræbe Turner. Kom nu på dig. Missions, Budde. Missions kan du altid klare. Ja. Du skal se mig spille med i det spil her og rank op til Legendary Eagle. Det er det, du skal. I'm not thinking that's likely, to be honest. I mean, not to be a dickbag, men du tabte jo sådan til det første spil. Pyt. Ej, det var det ikke chat, det første. Ja, nok, men Futte tabte alligevel, og han spillede jo med folk, der var lower rank. Alligevel. Vi håber. Okay, jeg så. Nå, der er lige ved Floppy, så skal Floppy ikke være med, så bliver vi næsten... Vi kigger også til Husky, fordi han kommer ind senere. Ja, jeg smutter, så... Du må sove godt, når du når dertil. Jo, tak og lige måde. Nå, nu har vi lige spillet cash. Skal vi... Lopsgaming siger, jeg skal. Alle er der ikke på Teamspeak. Hvad mangler vi? Nej, det er de bare, så vi bare sammen med ned. Hvad skal vi sætte på? Jeg kan først gå bruge en overpass. Kan vi gøre sådan der? Noget Mirage på. Kan vi ikke sætte DOS 2 på? Nej, ikke DOS 2. Det var noget Mirage. Jeg har været dårligt til alle dem. Til alle. Jamen, det tager vi med. Vi klarer det. Standard. Okay. Længe ikke bliver så er det fint. Og så... Hvis vi var på yes. Olaf Pass. Overpass. Men det gør jeg ikke. Godt. No problem. We got this. Har vi start T? Ja. Ja, tak. Nu er den hjemme. Okay, chill. We got this. Jeg skulle slukke musikken igen. Nemlig Olaf Pass. Okay. Nice hack. Jeg kan ikke engang ramme bot, der står stille. Lok olie. Okay, det var den gamle. Flash teammates! Kan det godt gøre det? Det gjorde. Yes! Ja, lidt. Sådan alt. Så, all players is connected. That's nice. Det er sådan noget, man går op mod det der warm-up. Ej, bare gør det midt i spillet. Standard. Det lyder som en god måde at få venner på. Ja, ikke? Stress. Det er standard det hele. Jeg har lagt mærke til, at der, hvor der står de der forskellige gifts, der bliver givet, ikke? Det er sådan like 90% jackpot sites, der prøver at reklamere. Yes. Prøv at kigge på det. Ja, hvad? Og man kigge på de der gifts, der er blevet givet de sidste par timer. Det er sådan like jackpot sites, der prøver at reklamere for dem selv. Jeg skal knife ham! Jeg skal knife ham! Jeg skulle knife ham! Nope, knife den Nej, Okay. En af dem har høj penge. Prøv at fyre lang af. En af dem har høj penge. Ja, jeg kender ikke kortafsender. Er det en god idé for det? Jeg tænker, det er en god idé, fordi langt de fleste, de stacker B early. Ved at man fik op prøve. Lang af, det er helt op til venstre. Okay. Så langt til venstre, som du kan komme. Ja. Altså, prøv at se. Kort af, det er den der lige frem der. Og der kan vi så også toiletter. Lang af, det er det der her. Oh, wow. Wow. Godt så. Det var de 3, han tog. Imponerende. Jeg kunne ikke komme til at skyde, fordi jeg var teammates for mig hele tiden. Jeg blev tabt lige da jeg kom ud på lang. Så det var det der med USP, ikke? Men det var sådan mere held end forstand, vil jeg sige. Det er godt det her. Nej. Jeg tror han gik ned og connector. Kom igen. Perfekt. Jeg tror ikke engang, de kunne nå så hurtigt op, hvis de pusher langt. Det var ikke fantastisk, det der. Nej. Tag
eco afventende playground-agtig. Så han pushede jo sidst, så det tænker jeg, det gør han nok igen. Ja. Skal jeg måske lige tage en 450 mod ham eller sådan noget? Jeg synes i hvert fald, vi skal spille afventende, fordi de kommer nok til at pushe os. Jeg går ned med Polar i hvert fald. Der er allerede en, der pusher ud igennem Dorks B. Jeg er på 23 Polar. Der kom ham, der pushede lang. Han gik op på connector. Kom op. Takker. Så det. Jeg har 7 HP nede i connector, jeg dør nu. Jeg er 23. Jeg gik op derfra. En skade 45, Kan de jeg push up bagfra, rigtig push up bagfra. Han er givet 22. Jeg var ikke sikker, at MP7. Det er lige meget. Der var en, der pushede op bagfra. 200. Det er alvejen. Det var forventeligt. Prøv at bare fyre B. Teknik. Ja, bare gennem monster. Se om vi kan komme ind på site, fordi de pusher os. Det er det, de har gjort indtil videre, så tænker jeg også, at vi nok godt kunne få lov til at komme ind på B-site. Vi skal bare få anti-fragget, så er det fint. Så er vi inde. Bare få bumpen ned, så fint. Jeg flasher over, og så løber vi ind, okay? Hvad kaldes der? Du løber gennem der, hvor der er graffiti, så er det monster. Og den det... Ja, hvad er det? Kort? Der er en der ved... En på site der, jeg hætter ham. Ej, kom, så der er en backside. Han er en backside. Han er nede i vandet nu. Der er en, der kommer bagfra på der siden. Ja, fantastisk. Der er en, der er givet 78. Der er køber. Ja. Og så prøv at købe på picks. Vi kan sagtens tage det. Sagde du for det? Jeg siger købe på picks. Det er blopskimming. En connector. Jeg tror, han løber op igen. Nice. Ja, det er ham der. Der pusher frem her på lang igen. Ikke gå ned med bumpen, det er dangerous. En der pusher frem her på lang igen, guys. Guys, kom. Vi skal pushe frem på A. Du skal ikke løbe for langt frem med bumpen. Nok lige bag smoken. Han er ikke nej. Ikke i hvert fald. En toiletter. Han er... Hvad? Gav han kun et? Der er 2 toiletter. Nice. En til toilet. Nice. En... Ja, okay. Jeg har 16 HP. Der er ikke flere toiletter. Jeg har den der plan. I'm planted. Den sidste kommer op fra B-side. I'm throwing a flashback. Jeg tror han flanker. Han er under stadigvæk. Han er i bank, er han ikke? Nej, han gik ned. Ja, han er nede. Han saver bare. Ja, nej, han pusher nu. Han pusher nedefra. Har jeg fået det jolly? Eller bagved dig faktisk. Lækkert. Det er godt nok, drenge. Må jeg hurtigt igen, Jolly? I hvert fald. Kan jeg få en AK for den måske? Jeg har ikke råd til det. Kan du få en Galil? Ja. Vi kan nok købe igen, tror jeg. Måske. Ja, det har de nok gjort. Hvis vi får den næste her, så smadrer vi deres økonomi. Ja. Okay, stille og roligt på picks, ikke? Gennem her. Ikke push. Så drop bomben tilbage, hvis du vil push. Gør det eventuelt med Galil, hvis der er Eko. I hvert fald en, der spiller Connector. Der er en, der pusher op bag mig på liveplads. Jeg er død. Jeg er så død. Hold kæft, hvor jeg er død. Spotter bomben. Wow. Nice. Ja, skal ikke. Nice. Der burde kun være en med B højst. Ja, men de har spottet bomben med alle ved rotate. Der er en, der rotate ned gennem connector. Ind til venstre der. Godt. Bakken B. Ja. En opper, tror jeg. Ja, opper. Stopper med Navy.
I'm planting the bomb. Jeg tænkte, det er det samme som Polar der. Og hvad tænker du? Så er det den. Han kunne have. Han havde en AVP'eren, ikke? Ja. Severen. De køber muligvis, Køber på også han det har der. en, de forspørger muligvis, på han har en AVP. Langt, tror jeg. Og også Måske ned vores bombe. vores bomb. Hvor er den? Ja, så han har givet en i skade. Ej, ærgerligt. Meget skal Jeg jeg får ham der. droppet Horky, kan du droppe blå? Ja, Yes. jeg er faktisk droppet mere. Det er okay. Som sagt, de har en AVP, så de køber muligvis op. Og en AVP'en er most likely på lang. Ja, så lad os gå B, tænker jeg. Der har de sikkert I'm throwing a flashbang. de muligvis har mindst. I'm throwing a flashbang. Nice. Og hold dig tilbage, du kan blive. En der rusher lang. Han er pistol. Jeg tror, han har en Det er godt det der, drenge. Lad os komme op på A. Jeg flasher. Flasher af. Flash også af. Nader bank. Nader bank. På den plantet. Flashbang. Planted. Planter for short. Smoke. Ja, det gør jeg. Ja, jeg går ned og holder øje. Der er en bank. Han har ikke nu. En bagfra. Han skal 72 han toiletter. Han er bank. Ej, Stadig en bank. 26. Der kommer op nu på lov. Nice. Hvor fanden var der så VP henne? Den, hvad hedder det, skød jeg til at starte med. Kan jeg få en drop igen, HG? Ja. Let's go, my brothers. Hvad gør vi? Vi kan gå B, så går vi ned igennem connector. Lege. Vi vil vente på... Vent lidt. Into frame. Ja, en rusher. Flækker. Der er en på B. Prøv at få ham på A først. Så han er et easy op. Throwing a flashbang. Ej, så kommer han med shotgun. Så han er Connector, shotgun. Nice. Jeg havde min flashbang op. Der er stadig en på B. Han er bag barrels. En short. Wow, jeg skal Han er nede. Der er stadig en på B. Gå af. Gå af. Han kommer muligvis fra bank, sandsynligvis. Han pushede på korten nu. Smoke. Ja, lige præcis. Hård i hold bagfra. Han kan godt komme op igen connector. Bagfra, her. Nej, jeg Gør kører han ham ikke, det gør under. han ikke. Han kommer under. Kom for banken med. Nice. Det er nice. Jeg vil gerne have drop nu, Hård. Jeg kan også droppe hvis det er. Yes. Okay. Okay. Kan du droppe videre? Cool. Ja, det boss. Giv mig det der, jeg køber. We must move. Ja, det boss. Tak. Throwing smoke. Han ramte et